Velkommen til Survival med Philip. Ej, så skal du ikke filme efter mig. Jeg har fået et spørgsmål. Det går på, hvordan undgår man at skulle på toilet om natten? Der kan man 1. Lad være med at drikke vand. 2. Lad være med at gå i seng. Vi er på Sommeroase. En lejr. En samling af konkurrencemindede mennesker. En lejr, hvor det er individet i fokus. Hvor det gælder om at vinde. Det gælder om at erfare, at du godt kan selv. Du ikke behøver nogen af de andre. Og det er derfor, der er her for, ja. Så kan man... Det gælder... Jeg har mange gode tips til, hvordan man... hvordan finder man vej på Sommeroase? Nogen bruger Oase-magasinet. Jeg har taget min ven med. Anders, hvor er det toiletterne der? Det er 3:30. Okay. Væske. Det kan simpelthen ikke siges nok. Det skal til. Det er Gud, der taler. Det er Gud. Vi har fået et tip, hvordan man overlever varmen på Sommeroase. Man tager bare en hovedpude på hovedet. Den er god ben. Er du allerede færdig? Nej, jeg kunne lige...